Vi er gruppe 5 fra BA1, og vores koncept er en bettingbar og restaurant. Vi vil gerne, at folk skal kunne komme ind og kunne bette på fodbold, håndbold, NBA, enten via Bet365 eller andre internetbaserede bettingsider eller odds. Og så skal man kunne drikke, for at det hele bliver sjovere, og så er der en restaurant, fordi så kan folk spise dernede, hvis de bliver sultne. Og vores navn, det er Bet and Eat, som giver det sig selv, fordi man kan bette, så kan man spise det. Vores logo, det er en fodbold og nogle penge, som betegner, at man kan bette dernede. Og så er der noget mad, der viser, at man kan spise det. Og vores punkt 3, det er vores SWOT-analyse. Vores stærke side, det er ingen erfaring, god kapital, god lokation, imødekommende, engageret, billige priser. Og vores svage side er ingen erfaring, kapital og større salgsfremmede omkostninger. Vores muligheder er konkurrenter, årstiden og vejret. Og vores trusler er konkurrenter, årstiden, vejret og de unge. Ja, og her har vi så vores hjemmeside. Som I kan se, så har vi lavet et link ind til for eksempel Bet365 og Oddset, så I kan få et indtryk af, hvad det er, vi gerne vil med vores forretning her. Ikke? Og så har vi et link ind til restauranten, hvor I kan se, hvad der er muligheder og hvad I kan få at spise og forskellige ting. For eksempel her har vi menukortet. Der er lidt omkring forretter og hovedretter, og hvad man kan få af fisk, og for eksempel oksefødder og sådan noget. Alt det kan man læse nærmere om inde på linket, selvfølgelig. Og vi har valgt adressen Levisgade 16, som der ligger i 8700 Horsens. Og den er i 2 etager plus et lille lager. Så vi har valgt at bruge kun stueetagen, som der har en lille trap, og så har vi delt den op i det, som vi ser hernede, at vi har en bar herovre, baren her, og så er restauranten hernede, og køkken og et lille kontor hernede. Vi har også et etablerings- og finansieringsbudget, og vi har fået at vide, at vi har 1 million i egenkapital. Dervidere har vi ikke taget et lån hos svarekreditorer eller i banken. Vores etableringsbudget ligger på 200.000 i inventar. Vi har ikke valgt at investere i en bil. Vi har 160.000 på varelager. Vi har 2.000 på kassebeholdning, og i bankindstående har vi 521.333 kroner og øre. I depositum forlanges der 100.000, og vores årlige leje per måned er 16.666,67 øre, og det i alt giver 1 million, så det kommer til at gå op. Operationelle mål har vi valgt, at vi gerne vil have et overskud inden år 4 på 250.000. Og vi vil også gerne mindst have 200 kunder det første år. Og vi har tænkt at vi vil gerne udbygge vores sted, så folk kan i fremtiden komme frem og overnatte hos os. Vi har også valgt at køre reklamer over Facebook, fordi at, det er effektivt, og det er godt for de mange på de sociale medier. Vi har målgruppen 20 til 39 år, og så har vi valgt at betale for at få promoveret vores Facebook-side, så den rammer dem, vi vil ud til, og det koster kroner om måneden, og det bliver med 7200 per år. Vi har også valgt Jyllandsposten forsiden på topmodulet på Living 6x15. Det er antal gange, vi vil have trykt i Jyllandsposten, og det giver 8.000 kroner om året, og i alt der bruger vi på reklamer 15.200. Vi har også et resultatsbudget, hvor vi har regnet med en omsætning på 1 million, og vi har regnet med, at vi får solgt alt, så det vil sige et vareforbrug på 160.000. Og det vil så sige, at vi har en bruttofortjeneste på 840.000. Derefter har vi salgsfremmede omkostninger på 15.200, som vi fik at vide tidligere. Og så har vi lokale omkostninger, som det vil rende op i 507.040 kroner og 80 øre. Og derefter har vi regnet med en kassedifference på 200 kroner. Vi har ikke nogen bilomkostninger, eller bilers driftomkostning. Derefter har vi sat en øvrige omkostninger til 50.000, personaleomkostninger til 200.000, og det vil så sige, at vi har et indtjeningsbidrag på 67.559,20. Og derefter har vi så en afskrivning på inventar på 50.000, og det vil så sige, at vi har 17.559,20. Og vores konkurrentidentifikation, det er Schweig Groß Bier, det er casino i Horsens, så er det generelt bare tankstationer. Schweig Groß Bier, det er fordi, de sælger alkohol og er en bar,
casino, det er fordi, at folk kan komme og bette og spille dernede, og tankstationer, det er fordi, de sætter rigtig meget alkohol, og man kan bette. Og konkurrenternes markedsføring, det er Strike Bruce Beer, de vil gerne have, at folk skal komme og sælge alle deres øl, og så tjene på det. Casino vil gerne have, at folk de kommer ind, og så better, og så taber på det. Og så vil tankstationen gerne have, for eksempel om fredag eller lørdagen, der er alle butikker lukket. Her har vi en brochure, som hedder, hvor i toppen der så står Bet and Need. Den er vi rigtig glade for, fordi at, den er med til at kunne fremme salg måske. Ikke? Her har vi noget tekst, der bliver skrevet på engelsk for at kunne komme ud i verden så meget som muligt, altså lidt mere internationalt, ikke? På højere plan, større segment. Og her er Facebook-side. Den hedder Bet and Eat, mad og drikkevarer med underrubrik, og den er tilegnet vores målgruppe, som er 20-39. Og det var så vores gruppearbejde. Vi gentager, det var BA1 gruppe 5.